Stimerol, the original strong taste, sugar-free. Kan din tandbørste klare tandlæftersyn? Colgates nye kan. Den har et kompakt hoved og en vinklet hals, så du kan nå de bagerste tænder, hvor de fleste tandsygdomme opstår. Colgate-tandbørsten kommer, hvor ingen tandbørste har været før. Brug fantasien og vind en Renault 19. Start med en folder og Beauvais middagsretter. Hvis jeg skal have denne her mayonnaise-plet af, så bliver min skjorte hurtigt så blå. Hvad salatolie væk som det her, så var det ikke længe før min bluse bliver så rød. Fjern pletter fra chokoladeis, så bliver min shorts hurtigt så grønne. Nu vender vi op og ned på alt det, du ved om kulørt vask. Med ny Ariel-koldere og det enestående Color Plus-system. Ja. Ariel-koldere fjerner selv de slemme pletter, som almindeligt vaskepulver har svært ved at klare. Og det nye Color Plus-system hjælper med at holde farverne friske, vask efter vask. Ren og farverig. Ikke et spor pletter. Nu kan jeg både fjerne pletterne og holde på farverne. Kun Ariel Color vasker kolder rent. Der er ekstra mange appelsiner i Nicoline, så det er helt naturligt, den smager så godt. We've been going to high schools to see what everyone thinks of new ClearStick from Clearasil. So you use this on your pimples? Yes and no. You use it on pimples and all over your face to help prevent new ones. Well, this feels like it gets under your skin. Yeah, where pimples start. So I stick it on, and I won't get stuck with pimples? Excuse me? It gets under your skin. To help prevent new pimples. Works. New Clearasil Clear Stick gets to the problems before they get to you. Just use it. Jeg starter dagen med den nye Kellogg Special K morgenmad. Kellogg Special K morgenmad kan hjælpe dig med at gå ned i vægt og holde den slanke linje, når du kombinerer med motion og en sund diæt. Kellogg Special K morgenmad smager godt og giver kun 210 kalorier. Kellogg Special K, når du vil holde den slanke linje. Der findes næsten ikke noget som en ny hvid Tipo. Skulle det lige være en rød? Fiat Tipo? Rosa eller Bianca? 125.998 kroner. Det er utroligt tyndt, og at man simpelthen ikke kan se det. Jeg føler, at det er, som om jeg ikke har noget på. Kirsten har prøvet revolutionerende tyndt bind Always Ultra. Stort andet var min skepsis, ikke? End at jeg følte, at det var så meget tyndere. Og så i forhold til at bruge det, var det bare den kæmpe overraskelse. Jeg føler mig meget tørre og meget renere. Always Ultra er tyndere end de fleste almindelige bind, og har den specielle Dry Weave-overflade. Modsat almindelige bind hjælper Dry Weave-overfladen og ultrakernen med at låse det flydende inde, så overfladen føles renere og mere tør. Prøv det, fordi det er utroligt. Utrolig godt. Always. En renere og tørre fornemmelse. Amerikas mest effektive politimand gør sin entré. Hans motto, sikkerhed frem for alt. En mand, der har tavet på kvinder. Af og til også i soveværelset. I want you to know I practice safe sex. So do I. Og som sagt, sikkerhed frem for alt. Denne mand fortjener sin egen serie, og det får han. Høj knibbelsuppe. This is the police. You are surrounded. Oplev denne hårdføre ordenshåndhæver i aktion. Hans bedrifter dokumenteres mandag aften kl. 20 i filmen Høj Pistolføring og tirsdag 21.30 i første afsnit af serien Høj Knibbelsuppe. Høj her på TV2.